Hej, det er Susanna. Jeg sidder herude i skoven på en smuk søndag. Solen skinner. Det er lidt koldt. Næsen er begyndt at løbe lidt, men jeg vil gerne vise dig en yogaøvelse, som beroliger dit nervesystem, som hedder barnets stilling. Det du gør, det er, at du lægger dig på alle fire. Så sætter du numsen på hælene her, og dine arme ned langs siden. Og så lægger du din pande ned mod måtten. Det vil sige, at dit tredje øje, det rammer måtten. Det er en meget beroligende stilling. Den er faktisk også god, inden man skal sove. Men du lægger dig simpelthen med panden i måtten. Og her lægger du i minimum et par minutter og trækker vejret stille og roligt ind gennem næsen og ud gennem næsen. Og så får vejrtrækningen helt ned i maven. Sådan fortsætter du de næste par minutter. Så vil jeg bare ønske dig rigtig, rigtig god fornøjelse. Hej.